BlueGoTunes hjælper med at udvikle børnenes musikalske færdigheder ved brug af et klaverlignende sæt. Der er fire forskellige spil. Det ene lærer børnene grundprincipperne i at spille klaver, altså noder, hvad akkorder er, og det at lytte sig frem til, hvilken note der spilles. Sidstnævnte skal så blandt andet hjælpe dem med at selv at finde på skønne melodier, som også er et af spillene. Udover klaveret har man også mulighed for at tilføje trommer, strygeinstrumenter eller blæseinstrumenter ved at bruge små brikker og sætte oven på klaveret. Efter man har spillet tutorial, er man godt rustet til at gå i gang med at spille velkendte sange. Det er klart ved at trykke de rigtige taster på skærmen, når det er deres tur. Lidt som Guitar Hero Lite kan man nok beskrive det. Man kan også justere, hvor hurtigt det skal gå, så man har mulighed for at øve sig rigtig godt, inden man går i gang med sangen i dens rigtige tempo. Det er som sagt også det frie spil, hvor børnene har mulighed for at optage deres mesterværker. Mine er nu ikke lige frem virtuoser inden for musik, og begavet vil jeg så heller ikke kalde mig selv. Så lad os hellere komme videre til sidste modus, der desværre også er på engelsk. Denne del er ellers ret sjov, da den fortæller en sød lille historie, mens ungerne øver deres færdigheder på klaveret. Så igen mega øv, at den ikke er oversat til dansk. Det vil ellers fange ungerne noget mere end de andre spil. Oversættelsen til dansk er udover ikke at være til stede i det ene spil rigtig fint. Dog er kommentaren på, at man har gjort noget godt indimellem på engelsk. Det er ikke så awesome. Jeg kan varmt anbefale BlueGoTunes til alle musikinteresserede børn, der gerne vil i gang med at spille klaver, eller bare være lidt kreativ. Eller til forældre, der gerne vil se, om deres børn finder det sjovt at spille klaver, og har udholdenheden til at øve sig, inden der investeres i udstyr og musiktimer. Endelig er der også mulighed for at følge med i børnenes læring gennem forældrehoppen. Her kan du blandt andet se dine børns udvikling inden for forskellige læringskategorier, og du kan også se forslag til, hvilke spil, der træner hvilken færdighed. Derudover kan du også se milepæle inden for dine børns fremskridt, og sidst men ikke mindst, hvad de spiller mest. Det er da fint at kunne følge med i og finde favoritspillene. Hvis jeg skulle sammenfatte min oplevelse af alle BlueGoKittene, så vil jeg starte med at sige, at jeg synes, det er en rigtig fed idé at bruge fysiske brikker sammen med skærmen. Det er en mega fed idé og giver godt sammenspil, så læring nemmere bliver til leg, end ved så vanlige apps, og så bruges der også nogle ekstra færdigheder. Brikkerne og udstyret generelt virker også meget holdbare, så de kan holde til at blive tabt på gulvet et par gange uden at tage skade af det. Når det så er sagt, så er det mega øvrigt, at oversættelsen til dansk varierer så meget, som den gør. Fra at være rigtig godt, til indimellem at være mangelfuld eller helt fraværende. Det ville give meget bedre mening for det danske marked. Det er genialt for det engelske, men indskrænker målgruppen markant herhjemme. Mens BlueGoLink og BlueGoTunes er godt oversatte, og især Link, så er Letter slet ikke oversat, og Count har store mangler i selve oversættelsen. Jeg vil alligevel anbefale de forskellige dele, men til forskellige målgrupper. Link er mest egnet til de mindre børn, Letters til de børn, der skal til at lære engelsk, men kan stave i forvejen. Count vil jeg nok anbefale til en meget snæver målgruppe, nemlig børn, der taler engelsk og gerne vil blive bedre til at regne. Eller som forældre-barn-aktivitet, hvor mor eller far oversætter. Tunes er nok mest til dem, der er musikinteresseret. Forældrehoppen gør det nemt at følge med i, hvad børnene spiller mest og har erhvervet sig af færdigheder, og det er en fin mulighed. Husk dog at tage højde for sprogbegrænsningerne. Som sagt kan jeg anbefale alle kits, men nok til forskellige målgrupper. Det betyder også, at jeg vil anbefale, at du ikke køber et samlet sæt, men køber den enkeltvis. Vi kører nok med PlueGoLink og PlueGoLetters det næste stykke tid, fordi vores børn stadig er så små.